Der er ingen grund til overhovedet at være nervøs og skulle tænke, at det er nok ikke godt, eller skal til at træffe en vanskelig beslutning. Det er der sgu ikke noget af. Ingen vanskelige beslutninger. Det er alt sammen noget, der er behageligt. Det er noget, der er klar. Der er ingen diskussion om det. Der er venlige stemmer. Og det kan jeg enormt godt lide. Det trives jeg enormt godt ved. Følelsen af, at man faktisk er til stede. Man er kommet på en eller anden måde hjem til et sted. Ja, når jeg siger hjem, så betyder det netop ikke mit eget hjem. Så betyder det et sted, hvor jeg enormt godt kan lide at flytte ind nogle tid, nogle dage. Bare nogle dage, en uge er nok.